at du skal løbe over. Hvad siger du til det der? Er det ikke fedt? Jonas, skal du ikke i? Jeg holder i tilbage. Ja, sådan der. Yes. Det ikke har USA med. Får det, er det ikke rigtigt? Jeg siger, det får det. Får det. Dr. Gadget. Jamen det er jo med strømmen, det er jo lige mig. Det slutter der videre. Hallo. Godt at se. Det der vej. Skal tage med? Godt. Kom så skov. Er det sygt? Hvordan var det at komme vand der? Var det fedt? Var det fedt? Så ikke tage over igen. Den er billig lort, som Allan han er på. Hvad skal tøve, du på tanken? Jeg har flere af de der, jeg har kørt flere af dem. Hvis der er flere, der mangler. De der løse camelbacks poser.